Du snakker ikke så meget, hva'? Det er okay. De fleste mennesker snakker for meget alligevel. Okay. Tak. Måske har du lyst til lidt selskab. Du kunne for eksempel invitere mig på middag. På middag? Ja, eller hvorfor ikke? Skulle du have lyst til det? Jeg kan virkelig godt lide dig. Peter. Du har bare fået lidt for mycket at drikke, tror jeg. For at være helt ærlig, så er jeg lidt fuld. Nej, det jeg mener, det er, jeg kan virkelig godt lide dig. Peter, jeg tycker att du er en jättesød. Jo. Og jeg tror, at hvis vi gav det her en chance, ikke? Altså, hvad har du at miste? Peter, du er en... Jamen prøv at høre, det ville være så fantastisk, hvis vi kunne finde ud af et eller andet. Eller... Sluta, Peter. Nej, men jeg mener... Peter, jeg er inte intresserad. Jag tror att det är bäst att säga godnatt. Lad os det sammen.